Hej, velkommen ombord på Asvagt Alfa. Mit navn det er Anders Kjeldgaard, og det er mig, der er skibsfører herombord. Vi sejler på Asvagt og skifter besætninger rundt på skibene, der ligger til vej ved bordplatformene. Og i dag kommer der to besætninger flyvende op her til Bergen, og dem sejler vi ud, og så skifter vi dem på vej til Esbjerg, hvor vi ender op om to dage, så afslutter vi turen i Esbjerg. Skibet er bygget med højeste isklasser, og bladerne i bunden af skibet de er 3,5 cm tykke, så de kan klare isen her. Det er et utroligt godt skib, bygget i 71 i Svendborg, og ja, det er still going strong. Det kører her, og vi får flyttet en masse mennesker. På en 4-ugers rundtur, der har vi ca. 200 passagerer, om man så må sige, Esbjerg med ombord. Og vi sejler i området, altså Nordsøen, op til nord for Florø, op til Trondheim, over til England, Lærvik, Shetlandsøerne. Vi har en enkelt gang været ude i Atlanten, midtvejs mellem Færøerne og Shetlandsøerne. Men ellers er det her, det nordlige Nordsø, at det foregår. Det er der, vi skifter folk.